er undervejs til Vix for at spille noget dans. Ja. Det er reaktionstræning. Vi har fået lige fået en træning. Ja. Reaktionstræning. Ja. I skal glæde jer til at se det. Det er noget alle fodboldhold kommer til at bruge på. Ekstremt godt. Ja. Ej, nej, prøv lige at se hende der. Ej, nej. Kommer de dårlige? Ej, for fanden. Kommer de dårlige? Alle de dårlige kommer. Det står de dårlige. Jeg fik lige suget ind der. Vi er pro. Hvad har du at sige? Hvad har du at sige til dit forsvar? Ny grus på banen. Det er meget bedre end sidst. Det vil jeg sige, det har de klaret godt. Vi har stadig ikke noget net, men vi spiller uden. Vi stod op. Gå der amok. Eller hvad? Skal du væk? Nej! Ud og lede efter bolden. Nej! Du skal ud og finde den igen. For helvede. Så er jeg i gang med noget reaktionstræning, fordi Mads han har ekstremt dårlige reflekser. Det er temmelig vigtigt at have gode reflekser, når du står for eksempel inde i feltet til et hjørnespark, eller hvis du er målmand, som Mads er for det meste. Nej! Okay. Nej! Du skal have gode reflekser! Nej! Tak! Har du fået god nok træning nu? Ja. Hvad? Ja. Ja. Jeg ved det er hårdt, men vi bliver nødt til det. Ja. Jeg vinde. Ja. Vi er så klar til endnu en omgang træning. Vi er jo lidt sportsfreaks, men vi skal jo gøre klar til mesterskaber. Tak herfra. Den er flot. Det er et rigtig fint en. Nej! Nej! Så er vi i gang med noget angrebstræning. Ja. Vi mangler et forsvar, Ja. men det er fordi de ikke turde komme. Ja. De er bange. Som altid. Ja. Hvordan? Ja. Så starter vi. Ja. Åh,
5 minutters hård træning, altså. Vi plejer kun at træne 2 minutter. Ja. Det er fordi kameraet var på, men... Ja, vi skulle lige træne lidt Så vi træner lidt ekstra, der er snart en stor kamp på onsdag. Ja. Det er mod den grønne skole. Ja. De stiller jo med 11 spillere, faktisk. Ja. Nu er også 2. Det bliver... Vi har fået tilbud om køb, men... Ja. Af mig, ikke ham, men... Nu mig. Mig. Valget med de bare... Ja. Ham vil vi ikke have. Men 100 kroner var for lidt. Det blev vi enige om. Så de købte om for 50. Der var den. 2 sekunder, jeg skal lige have bukserne op. Men altså bukserne op, mand. Nej, for hurtigt, mand! Nej! Kort. Og vi skal op og have motionstræning. Vi skal... Stop så. Kom væk, du hælder det på. Ja. Er vi begyndt? Ja, din idiot. Nå, jeg synes... Nø. Jeg klarer den. Ups. Au.